sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi åbne en normal mystery bag. Fordi jeg var i normal i går. Jeg er med i noget, der hedder Kulturcrew. Og ja, det er sådan noget, sådan, som jeg ved ikke, om I har set. Sådan nogle bodyguards, altså nogle, der styrer det hele. Så jeg er med i et Kulturcrew, eller jeg er crew member, kan man sige. Og så er det, at vi skulle lære alt muligt om de bedste vinkler til at tage billeder og lave videoer, og hvordan man laver gode anmeldelser og sådan noget. Men så fik vi også lov til at shoppe til cheese. Så jeg har været normal og købt den her. Så lad os åbne den. Ej, det lød satisfying. Okay, vi må ikke se, hvad der er nede i. Jeg skal bare åbne den. Og så skal jeg tage tingene op. Okay, er I klar? Den første ting bliver... Ej. Nej. Det er sådan en... hvad hedder de her nu? Det er sådan nogle... Ej, hvad hedder de her? Jeg kan ikke lige huske, hvad de her hedder, men jeg har fået sådan en til bagved, når man er i bad. Så kan man lige vaske sig der. Fordi det er meget svært at nå med hænderne. Og sådan, ja. Så nu, jeg er faktisk glad for den. Så kan jeg bare sådan. Så det var første ting, jeg fik. Så den. Jeg skal lige have noget drik. Og ja, jeg har en stang lige i grøn. Jeg er så glad for den. Jeg fik den i fødselsdagsgave. Og det var fødselsdagsgave. Ja. Næste ting. Den her, den er bare lille. Hvad er det? No way! Oh my god! Ej. Jeg tror, det er hårfarve. Eller sådan noget. Det er for Revolution, og det er et godt mærke. Hvorfor holder jeg mikrofonen? Den kan bare sidde på min trøje. Ej, det er noget til hår. Sådan haircare London lotion. Der står London. I kan lige se pakken, selvfølgelig. Så er der et eller andet, som jeg bare overhovedet ikke forstår, og det var Revolution. Ej, I skal... Altså, jeg elsker Revolution. Det er det bedste mærke, mand. Maybelline. Men det er bare et godt mærke, sådan for normal. Oh my god. Klistermærke. Okay. Oh, man. Nej, selvfølgelig ødelægger jeg den. Typisk mig. Okay. Open. Sådan der. Ej. Nå. Så ved vi, de skamer. Prøv at se. Det der, det er det produkten. Og prøv at se, hvor meget rum der er. Så tror man bare, det er sådan et stort produkt. Så der står, at det er sådan en... Jeg kan bare læse på den her. Rainbow Drops. Peach Rain eller Peach Ray eller noget for Revolution, og det er sådan en peach farve. Peaches. Den er så cute. Ej, jeg er virkelig glad. Så back with you. Sådan der. Okay, næste ting. Altså, jeg kigger, I kan jo se, jeg kigger. Nu kigger jeg selvfølgelig. Ej, hvad det? Jeg får håndtab! Wow! Jeg ved ikke, om I kan se, der står håndtab. Ja, håndtab. Yeah, håndtab. Den er totalt clear. Oh my god. Ej, jeg ødelægger hele tiden ting, når jeg skal... Nej! Jeg ødelægger ikke toppen af den, når jeg skulle åbne den. Ej, den ser flot ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var sådan... Ja, jeg fik bare en håndtab. Back with you. Men jeg tror, det er en god håndtæb. Okay, næste ting. Det er et eller andet. Seriøst. Halloween-slik! Man kan ikke få nok af Halloween-slik. Så ja, det er sådan nogle gummi-eyes. Okay, næste ting. Nej. Jeg vidste. Ej, det er sådan en ginger hårspray. Eller hårfarve. Ej,
Jeg får ginger hårspray farve. Okay, næste ting. 3, 2, 1. Åh, face mask. Face sheet. I knew it. Okay, næste. Oh. Det her, det er en face mask. Wow. Beautiful, beautiful. Jeg føler, at det her, det er en pup eller et eller andet. Nej! Ej, hvad? Hvad er det? Ej, det er en nøglering! En alien nøglering! Ej, hvor cute. Nok fordi jeg er en alien, men det er bare roligt, jeg er en. Okay, 3, 2, 1. Hvad er det? Nej, det er ikke sidste ting. Jeg tror lige. Hvad er det? Hvad er det? Sådan her ser pakken ud. Det skal jeg lige vise. Ej, det glemmer jeg hele tiden. Se, så ødelagde jeg dem igen. Håndsæben var den eneste, jeg ikke ødelagde. Er det her bare sådan... Hvad er det her? Nå! Hvad? Nå, det er sådan en til øjnene til at remove makeup. Yay! Ej, det er jeg faktisk glad for. Og så kan man bare skylle den igen. Den er totalt blød. Så ja, nu putter vi dem bare ned i. Okay, næste ting. Der. Den. No way. Oh. Oh my god, den er så tæt på mit fjæs. Den her mikrofon. Sweet blush. Det er en blush, jeg får, guys. Blushy. Jeg kan lige prøve at åbne den, så kan I se den. Am I right? Det der, det var så satisfying. Eller det der var så sygt, så satisfying. Am I right? Det er sådan, man siger det. Jeg kan bare ikke snakke. Oh my god, jeg elsker de her. Prøv at se, sådan toppen af den. Det er bare så flot. Jeg kan lige prøve at se, om det er okay for mit hud. Eller okay for afsen. Ej, jeg tror lige, man skal mixe den først, fordi den er oily. Så, kan I se pletten? Oh my god. Oh my god, den ser det fint ud. Og se, guys. Det er en fin blush. Så skal jeg bare lige huske... Husk, jeg har blush på hænderne. Hvad er det? Nå, det kort, som jeg fik for en af tingene, som jeg lige tabte. Okay, jeg tror, at... Nej, vi har... Ej, det sidste ting. Okay, sidste ting. 3, 2, 1. Tab! Handmade. Papaya. Nå, det er hjemmelavet sæbe, og det er papaya. Yeah. Ej, har jeg ikke mere? Den er tom. Ej, jeg er faktisk ret glad for alle de ting, jeg har. Vi ses, guys. Det var bare den video, jeg ville lave, og jeg håber, I kunne lide den. Men så ses vi da en anden dag. Adios. Men husk at abonnere og like, så ses vi. Hej.